Så vi kan ikke undgå smitten på skolerne, men vi kan gøre rigtig meget for at minimere det. Der skal vi tænke på, at vi skal ikke kun bruge et redskab. Vi skal sætte alle de redskaber, vi har, alle de kendte redskaber, vi har, dem skal vi sætte i spil. Og vi er altså nødt til at hjælpe hinanden med at gøre det. Og der er det særligt forældrene og lærere og skoleledere, som skal hjælpe hinanden med at få nedbragt smitten. Som forældre der er der tre ting, som er rigtig vigtige, og som man selv kan gøre for at hjælpe med at minimere smitten på skolerne. Og det første, det kommer nok ikke som nogen overraskelse, det er, sørg nu for at få jeres børn vaccineret. Lige nu der er der 43% af børnene mellem 5 og 11 år, det svarer til 182.000 børn, som har fået første stik. Det er rigtig flot, og tusind tak til jer, der har taget imod vaccinen. Vi vil gerne have endnu flere med. Så og det vil vi, fordi at vi ved, at hvis vi får vaccineret nogle flere børn, så kan vi forebygge, at de bliver smittet, og at de giver smitten videre. Så hvis du ser med, så overvej, om det ikke er nu, at du skal gå ind og få booket en tid, eller ringe ned til din praktiserende læge, som jeg er sikker på også vil være hjælpe med at få vaccineret børn. Jeg kan ikke anbefale, at de bliver vaccineret. Så klar er meldingen fra praktiserende læge i København, Jan Wernet. Jeg er ikke 100% sikker på, at det er gavnligt for dem. Derfor har han truffet beslutning om, at han kun vil udføre vaccinationer på voksne. Jeg mener ikke, at SSI har belæg for at sige, at vi skal vaccinere 5-11-årige. Og hvorfor ikke? Fordi der ikke er gode nok undersøgelser til børn mellem 5 og 11 år. Jamen, de er jo beskyttet ved deres vaccine. Børnene, de går i skolen sammen med. Ja, men de kan gå i gang nu, og så går der så et stykke tid, før det virker, ikke? Det gør der ikke. Det er jo et spørgsmål om vi lader smitten løbe, eller om vi siger, at nu skal vi til at vaccinere alle børn. Og på den måde kompromitterer den mulighed, vi har for at opbygge en naturlig immunitet hos børnene. Jeg vil godt lige have lov at tale færdig her. Jeg vil godt anfægte det, du også siger omkring sikkerheden, fordi vi har jo ikke mere end et års erfaring med de her vacciner. Og en af de store argumenter for at sådan set imod at vaccinere børnene, det er jo præcis sikkerheden. Når børnene har så lidt gavn, som de har personligt af at blive vaccineret, så skal vi jo være 110% sikre på, at der ikke er skadevirkninger ved at lade dem vaccinere. Og det kan vi på ingen måde udelukke på baggrund af et studie med 4.500 børn, som kun er fulgt i to måneders tid, efter de har fået anden dosis af vaccinen. Du har også dem, der er lidt ældre, ikke sandt? Dem fra 12 år op, de er også blevet vaccineret. Jo, men der ser vi jo også, har vi jo set, at der dukker bivirkninger op, som vi ikke havde. Sjældent, det ved du godt. Det er myokarditis, og det er noget, som også kan behandles, det ved du også godt. Det er ikke særlig svært. Det siger ikke børnelægerne her også, ikke? Og jeg synes ikke, vi skal bagatellisere, at børn for eksempel får at vide, at de ikke skal dyrke motion i 3 måneder, men det er jo så en af de ting, der er dukket op i kølvandet her. Vi har simpelthen ikke langtids det er så sjældent, og vi har en infektion her og nu, og den skal bekæmpes her nu. Vi kan ikke vente til om et år, hvor det ikke er nødvendigt at gøre det. Og vi har en infektion her og nu, og den skal bekæmpes her nu. Vi kan ikke vente til om et år, hvor det ikke er nødvendigt at gøre det. Og den skal bekæmpes her nu. Vi kan ikke vente til om et år, hvor det ikke er nødvendigt at gøre det. I overordnet set, så fik vi nok som eksperter ikke kommunikeret klart nok ud, at vaccinerne var primært rettet mod at forhindre alvorlig sygdom hos den enkelte, og ikke i så høj grad mod smitte. Så det er nok noget, som vi må tage på vores kappe. For vi vidste jo godt, vi ved, at det er svært at få langvarig immunitet mod infektioner, der primært udbredes og udfolder sig på vores slimhinder. Og problemet var så også bare, at det er svært at kommunikere det ud på et tidspunkt, hvor befolkningen er begejstret over, at nu kommer vaccinerne. Så får man forskellige prædikater på sig, og det gør selvfølgelig, at det ikke var så, hvad skal vi sige, attraktivt at gå ud og sige, amen, hold nu lige, klap lige hestene. Jamen, jeg forstår slet ikke, at man har fundet på at vaccinere børn ned til 12 år. Jeg synes, det er et overgreb på børn. Altså, de bliver ikke syge af det. Af virusen, hvorfor skal de så vaccineres? Herudover så er det altså også rigtig vigtigt at huske, at vi hver især har noget, vi kan gøre. Og jeg tror, hvis den enkelte dansker ser, at der kommer nogle smittetal og nogle indlæggelsestal, der nærmer sig de her skrækscenarier, så vil vi selvfølgelig indrette vores adfærd på det, og dermed se færre og gøre alle de fornuftige ting. Og så håber og tror jeg ikke, vi når de tal. Men det er selvfølgelig vigtigt at sige, at det værste, der kunne ske, det er, at vi når derop. Og det skal vi arbejde sammen om at undgå. Men det lyder jo lidt som om SSI kommer ud med nogle tal for at skræmme befolkningen frem for nogle tal, der faktisk afspejler det, I regner med, der kommer til at ske. For at skræmme befolkningen. Klap lige hestene.